Hvad sker der i filmen? Husk at tjekke op for jeres yndlingsblog Drogs Daily Season. Det er jeres originale slem dreng Casey. Du ved det allerede. B-U-B-U-B-U-C. Stadig den bedst for det øst til det vest. Stadig den bedst for det øst til det vest. Stadig den bedst for det øst til det vest.